Hej, jeg hedder Tobias. Jeg arbejder i Brain Gain Group. Jeg hedder Mathias. Jeg er chefredaktør og organisator i Brain Gain Group. Vi er et nyt internetmedie, og så er vi et kollektivt iværksætterprojekt. Så laver vi nogle sindssygt cool medieprodukter, som kan gøre verden en lille smule større, og det synes jeg er mega nice. Der fungerer jeg som chefredaktør og som alt mulig mand. Jeg arbejder sammen med alle vores lige nu 27 journalister. Sætter nogle opgaver for dem, samtidig med at jeg bruger en masse tid på at servicere dem også. Jeg er privilegeret, fordi jeg får lov til at arbejde sammen med så mange seje unge mennesker, som alle sammen vil det fede for vores generation. Det fedeste ved at gøre det, jeg gør, det er, hvor dygtige mine kollegaer er. Det er simpelthen en blanding af de fedeste fagligheder og de fedeste mennesker.